alle sammen. Så er det julen i for spise her. Kører bare lidt om rammerne og ja, flyver rundt. Det var så mærkeligt det her. Som jeg lovede, at jeg ville have en bilsamling. Og ja, så går vi ind og skal vaske en bil. Og vi vil bare få toppen. Her har vi en Porsche Panamera Turbo. Rigtig fed bil. Drejer rigtig godt. Så god handling. Og meget fed. Så har en politibil, og lygten virker. Den kan jeg vise efter. Så har jeg den her Lamborghini Murcielago. Sådan en roadster. Og rigtig fed, hurtig. Så har jeg en Nissan GT-R. R35. Kan du se, man kan ikke få den med de her udstødninger normalt. Det er sådan nogle store normalt. Så. Her har vi en Lexus Elefant. Den er så bare hvid, og jeg har fået et stort tag på. Så, ja. Her har vi Lamborghini Miura Concept. Jeg er Porsche og Lamborghini fan, så derfor jeg har så mange af dem. Så den er rigtig fed. Jeg har gjort den gammeldags. Min yndlingsbil Porsche 911 GT3. Den er rigtig fed, rigtig hurtig, og det nitro også bare herregud. Så ja, det er meget fedt. Og min yndlingsbil, men også min yndlingsbil BMW. Så nu. Den har sådan et sort tag, så wow. Så har vi Lamborghini Gallardo. Den er rigtig god. Den har ikke så god handling, men den har rigtig god, altså også. Og jeg glemmer nu til acceleration og top speed, så den er meget god. Straight race. Så. Den er min Corvette. Rigtig fed. Elsker den. Jeg har ikke finde andre fælger, så jeg blev det her. Så har vi en Porsche. Jeg har altid godt kunne lide Porsche, så jeg har bare købt den her. Rigtig god handlinger, og alt er bare godt. Og det er godt. Rigtig god. En anden BMW, så altså jeg synes jeg har for mange hvide biler, så er jeg bare en lille bil. Den lyserød. Så. Okay. Så har vi en Porsche Boxster Spider. Spider, det betyder, at der ikke er tag på, eller den er cabriolet. Den er rigtig god. Og den tredje sidste bil er den her Chevrolet. Rigtig fed. Jeg har sænket den og meget. Så den er ikke, altså den er okay god, men den er ikke den bedste jeg har fået. Så. Og så til den sidste bil, det er den her. Nissan Silvia. Og så kan jeg lige vise den med bilen. Meget fedt med de lygter. Så guys, det var så det. Ses i min næste video. Hej hej.